Altså, der er sådan i hvert fald lige to hovedpointer, kan man sige. Den ene er, at i forhold til, hvor meget kystområde Guldborgsund eller Lolland-Falster har i det hele taget, så er vi næsten lukket inde i forhold til, hvad vi kan udvikle frit, uden at komme i kombination med kystnærhedszoner. Så kan man spørge, hvor stort et problem det er. Det er i hvert fald meget indgroet, at den er der, og det er meget omkostningsfuldt at udfordre den, hvis man vil lave noget nyudvikling. Og den anden del er måske hele scenariet om flexboliger eller lysthuse, som jeg heller vil kalde dem, og mulighederne for egentlig at have en deltidsbolig i et meget naturskønt område. Og de muligheder, det giver, men som vi også godt måske kunne nyde større glæde af, hvis det så betød noget for, hvordan man beskatter, for eksempel, i forhold til, hvor man bor. Men så det med bosætning ikke er et spørgsmål om, at enten bor man et sted, eller bor man et andet sted, men i virkeligheden kunne man godt bo flere steder.